Yeah, again. Nu laver vi karaoke. If you sing yeah, again, when I will prove you wrong. I tell you on the day, but I just come along. Tell me what to say. Hvad er det? Ej, jeg tør ikke gå af. Hey. Så jeg troede lige, jeg skulle til at komme med der. Jeg skulle nok lige have været lidt bedre til at ikke bare lade dig hænge der. Han har i det mindste nogle ekstra stave. Ja, men jeg tænker, Pia, vi bliver ikke ved med at køre, trække lige op, fordi hvis du allerede er lidt træt i bækken, så har vi kommet lidt havet. Hvordan kommer vi op her? Ej. Hvad skal vi så? Vi skal ned af her igen, og så skal vi helt ned til enden til mellemstationen. Det vi også skal gøre, det er, at vi kan køre ned derovre. Det er den der gode brede. Yeah! I'm gonna get ya one way of the another. I'm gonna find ya, gonna get ya and get ya one way. Det her. Du har givet dig ikke til at sætte dig. Jo. Kom, vi jo kravler. Og så gør jeg sådan. Hvor er vi? Og så er I bare lige kigger rundt. Sådan. Så jeg fik tår i øjnene der, da jeg kiggede solen. Should we køre? Skal vi lige se, hvad det er? Vi kan jo altid lige gå ned. Hvad er der dernede? Er der jumps? Er der jumps dernede? Nå, det er lidt for sent nu. Men skal vi bare køre ned og se, om vi kan finde noget andet? Hvor altså, er de der deroppe og venter? Skal vi bare køre? Okay. Vi kan tage nogle hop måske. Ja, yeah, same. Her, Carla! We're another. I'm gonna find ya. I'm gonna get ya. Ew. You whoop.
Shit! Shit, det var risky! Shit, man! Oh, det er beautiful. Shit, men jeg kunne også godt se, at det var lidt stejlt. Hvad? Hvad er det? Falder af, ja. Men man kan, altså, jeg tænkte også, det ville blive lidt risky, fordi det var så højt. Det var ret højt oppe. Ja, ja. Det var fandme godt, jeg lige kom ned, ja. Det var bare, når jeg lige har tænkt, at jeg røde der, så tænkte jeg, at det var barnet, der er det der. Den ser stejl ud. Hvad? Vi kan enten fange gondolen på midterstationen, den der, hvor vi sådan ligesom holder lidt stille der halvvejs op. Eller også så kan vi køre ned i bunden. Det ved jeg ikke. Altså jeg synes jo det bedste er her højt op. Ja. Altså nede i bunden, synes jeg. Ja. Det er faktisk bedre her. Ja. Men hvis vi kører ind på den røde del dernede, så er den også bred. Jeg tror ikke, den er så opkørt i dag, som den har været de andre dage. Vi prøver det så, eller hvad? Jeg ved ikke lige, hvad det er, I mener. Det er, at vi kører ned forbi mellemstationen. Altså, så tager den første transportløjpe ned, men så kører vi ud på det brede stykke. Det der, som er rødt, ligesom det her. Ja, det kan jeg godt. Så kører vi ud på den brede stykke piste der. Ja, det kan jeg godt. Og så prøver vi at køre i bund. Så kunne vi måske tage stoleliften op, for der var ikke så lang kø. Så prøver vi det. Det er lidt stejlt her. Ja, men husk, at det er bredt. Ja. Bredt, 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 bredt. Længere ned så. Kalle, kalle! Thank you.
Hvad? Nej. Så det, du kan godt se, når du står deroppe nogle gange, ikke, så skræmmer det lidt mere, end det gør, når man så kører. Jeg var ikke skræmt, mand. Nå. Hvad er det, du tænker på? Det hjælper virkelig meget, at der ikke er de der pukler. Ja, det er så fedt. Fordi når der er de pukler, kæft, jeg synes, det er svært. Ja, men det er også fordi, du skal gøre sådan her med benene ud over, at du måske er, ja, er sådan lidt usikker på, ja, det er det. På det, ikke? Så skal man samtidig være god til. Så kan jeg slet ikke finde nogen rytme. Nå, skal vi? Men det her, det er sådan en skiløb normalt er. Altså, når det ikke er, der kommer 40 cm sådan en af. Ja, det er sådan her, jeg er vant til det heroppe. Ja. Altså, nu kommer vi ned, så skal vi holde højre om den der kabinelift, vi kommer ned til. Så kommer vi ned på sådan en lang hvide stykke. Okay. Okay. Jeg skal ikke have meget fart på. Are you okay, Carla? Are you okay? Ja, min ski røg bare af. Den er fri. Når jeg kører baglæns, så røg min ski af. Ja. Jeg ved ikke, om vi skal tage den der. Ja. Er den farlig? Jeg kan ikke helt se det. Prøv at komme herned. Jeg kan ikke helt se, om den er farlig eller ej. Okay. Er den farlig? Okay. Oh ja, shit. Oh.
Skal vi derned? Okay. Nej, det er rød. Det er den der, der er rød. Hallo, den der, sgu da sort. Den er sort deroppe, men den er rød hernede. Ej. Altså, lige nu passerer vi en sort. Vi kører hen over en sort. Nå, skal vi hen over? Så jeg skal lige til at køre ned. Kommer ikke nogen. Brum, brum. Brum, brum. Du, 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 du. Du, du. Det gav lidt mere mening, det her. Ja. Yeah. Derover. Okay, hvorfor kommer alle proene bare her? I don't want to hit her, but she's going to hit me. Now she's downhill. Skulle der også få muskler det her? Ens fødder må der også få muskler det her. Ja, det gør de også. Lægge, lår, mavemuskler, alt det. Mavemuskler? Altså alpin skiløb, ikke? Det er faktisk en af de sportsgrene, hvor du bruger allerflest med forskellige muskelgrupper. Huh. Det er det her, vi kører. Alpin, langrend og svømning, det er de tre bedste sportsgrene, man kan dyrke på kroppen. Sæt ens fod er for næsten 6-pack, altså. Du får 6-pack på foden, Carla, når du kommer hjem. Hey! Should we drive or not? Ja, I kører bare. Og husk, ret, ret, ret. Vi nødt til at have bakken her for fred. Ja! Shit, bro.
Åh. Ej, sej. Min højre fodring, den har altså sixpack lige nu. Ja. Den er på deres best top in the life. Så kører vi bare ned til stålliften. Til stålliften. Drive to the left, do. Drive to the right, do. Crisscross, do crisscross, do. Der er Charles Wilson. Så det, dem. Det er det. Yeah. Men der er tre. Ja. Skal jeg gå ind, og så gå over til højre til siden? Sluk dit kamera. Skal jeg slukke? Der er 0.5% på dit far. 0.5%? Ja. Næv. Næv. This is the original. Du skal lige flytte benet lidt fra den sorte der, eller så får du den der dut lige ned på låret. Okay. Okay, det kan du godt se. Hvad kan du godt se? Jeg vil få den der lige ned på låret. Shit, min ski har ikke særlig meget sne på. Nej. Men min fødder... Men det er meget godt, de ikke har sne på, ikke? Det er jo bare ekstra vægt. Jeg kan ikke mærke min tær. Nej. Min, de så løsne din støvler, Musse. Det holder. Så kan også lige gøre sådan her. Bare hæt den der yderste på 2. Men jeg kan ikke rigtig nå den der, hvis ikke jeg flytter den lidt. Bum. Hvad siger Beno? Tak for. Ja, I skal huske at sige til, når benene er færdige, ikke? Fordi ej, det er der, hvor tingene sker. Jeg kan godt mærke, at jeg har Jeg kan godt mærke benene. Ja. Men vi kan også prøve her, når vi kommer op med den, så kan vi tage den næste stollift op. Så kan vi måske prøve at finde en rute på den stollift, som ikke er så lige så lang, fordi noget af det, der udlægger benene, er også den lange tur ned her. Uden pause, ikke? Ja, det kunne man godt mærke. Ja, uden pause. Ja, det er godt lige at få den der pause for 15 minutter. Ja, det er ikke den her. Den kunne vi godt. Lige have taget. Det er da dejligt, ja. Ja. Hvis I kørte helt ud til højre derover eller så helt ud til venstre, når man kigger nedad, der var en helt plan. Var der slet ikke noget black? Ja, der var godt nok iset, okay, ikke, men den var helt plan. Ja. Far, var der slet ikke noget black på den der? Jo, vi kørte nedad. På ned? Nej, det der vi kørte nedad. Nej, det var rødt. Men det er godt, altså... De sådan... røde der, dem kan vi faktisk. Ja. Det går fint. Ja. Det går super fint. Og det er ikke fordi, at vi behøver så altså zigzag helt i andet. Nej. Jeg kan godt køre sådan lidt. Ja. Vil du være, I har super styr på det, altså når man tænker på, hvor lidt I har stået på skien? Ej, det er fandme løgn. Okay. Ja, her kan vi ikke bare lige gå ud til siden. Mine fingre har det umiddelbart ret varmt, mærkeligt nok. Men min tær fryser også. Fuck. Det er nok første gang, jeg sidder i den her 10 år eller så. Far, hold lige den her, fordi min telefon er helt sort. Den er helt sort? Ikke, og der står ikke, at der ikke er noget procent på.
Jeg ved ikke, om det bare... Men er det smart at gøre i liften, det der med telefonen? Nej, men for jeg lover jer i taberen ikke. Det lover jeg. Ja, men hvad med handskerne, som lige om lidt de falder ned? Eller? Det gør de ikke her. Læg dem under låret. Ja. Ikke? Ind under låret. Tak. Prøv at se. Og jeg har lige lavet den op 0.5% inden. Og jeg har lige prøvet at holde den inde også på den anden. Ja. Men ved du hvad? Jeg kan kigge på den senere. Ja, fordi... Lige nu, der kan jeg ikke. Nej, men tænk, hvis jeg ikke kan bruge min telefon i bilen. Det kan du godt til også. Er det fordi, der ikke er noget lysstyrke på? Er det det, du siger til mig? Den sagde i hvert fald noget, da du trykker på knappen. Det må jeg godt tage. Det kan også være skærmen, der er gået som tur. Ej. Og så kan jeg heldigvis skifte den, ikke? Ja. Men jeg sagde også, at jeg har Siri nede i min lomme på den. Hvilken app vil du bruge? Beskeder. Nej, jeg kan spørge, om hun kan skrue op for lysstyrken. Har desværre ikke tilføjet support for det med Siri. Du kan ikke med Siri få i beskeder. Siri? Hallo, er du der? Hej Siri. Hej Siri. Jeg er her. Kan du skrue op for min lysstyrke? Okay, jeg har gjort skærmen lysere. Nå, det kan jeg godt se. Nu kan jeg se en opfyld. Kan I se det her? Ja, det kan jeg godt se. Det er da smart, at du kan sige det til den. Ja. Det har sgu aldrig lige... Nå, det er fordi, du har været ved at lukke den. Den har været ved at sådan... Ej, sådan... Men der er sgu da stadig godt for lysstyrken. Nej, men du kan se noget på den nu. Virker den? Kan man trykke på den? I'm safe today, y'all. Den skal du høre med lyd på, den der. Og helt fra starten af. Du skal lige høre den. De driller han deres mor for, så sidder han ved Starbucks og skal bestille. Han har aldrig været der før. Så hvad skal I have? Jeg skal have en frabbity, pinkity, dinkity og sådan noget, du ved. Og hvis prøver at bestille de der ting. Okay, er det en sort? It's my first time. A pinkity, dinkity, drinky. Er den sort, den der? Ja, den er sort. Der er ikke der er så meget forskel på det. Der er ikke. Men ved du hvad, det er også det, derfor, man skal lade være med at lægge så meget vægt i farverne. Altså fordi, at en sort nogle steder kan være en rød andre steder, og en rød nogle steder kan være en sort, du ved. Og du kunne se nogle steder på den blå i går, der var den rød, ikke? Altså der var nogle røde hældninger på. Så som regel, så er det sådan en gennemsnit af hele løjpen, hvad de sådan ligesom... Ja. Graduere den til, ikke? Ja. Og hvis der er mange flade stykker, så kan det godt være, at der er et lille stejlt stykke, som er sort, men så er den stadig blå eller grøn. Ja. Så det er mere med, hvad man føler sig tryg med. Ja. Og så ser det altså værre ud, når man står op lige på kanten af noget, end det er, når man er på det. Ja. Skal vi lige have et billede her med vores ski? Ja. At the freest day. Bling with the skis. Ej, jeg har været sådan sygt flot i mit øje, altså. Nu får jeg i hvert fald også mange billeder af vores ski nu. Har du dine handsker? Du skal til, vi skal snart af, nemlig, så det der med telefon. Det er et dumt sted at tabe den i hvert fald. Virker din telefon nu? Min anden, min tå ved siden af min lille tå, den er fandme helt frosset. Se, der er sådan en der, vi var ved at køre ud af og bare dobbelt så stor. Bare trippet så stort. 4 gange, tror jeg faktisk. Nej, vi mener det. Ja, jeg ved godt, I mener det. Det gør I som regel altid, når den I siger det jo. Ja, det kan man sagtens. Så skal vi lige... Flora, du skal så fast! Yeah! Ej, jeg er så fast! Ej, nej! Åh! Jeg var ved at
kø der. Åh, oh, en kø, der er så stor kø. Ej, det gider jeg kraftedt med ikke, far. Der var ved at dø der. Det far, det tager vi ikke, det der. Nej, det gør ej. Jeg vil hellere køre den ned, så. Altså, jeg tror, altså, vi kommer nok ikke til at finde nogle steder, hvor det er helt godt. Far, klik, klar, far. Ja. Kan lige klikke min stavs? Jo, men skal vi ikke lige finde ud af, hvad vi gør, inden jeg klikker stavler af muligt? Nu har mine fødder fået lidt varme. Vi kører helt ned til bunden. Vi kører helt ned til bunden og prøver at tage kabinen op så. Ja. Har du lukket dem? Nej. Jeg er alt for slap. Shit, der er også forskel alligevel. Ja. Det. Skal du køre mellem mine ben? Okay, tre. Kan vi køre den vej? Bip, bip. Men det er fint nok måske. Okay. Eller hvad med den der, Carla? Hvad med den der? Den har vi prøvet mange gange. Det er den, hvor vi kører ned over den lille træbro. Ej, ja, den er sjov med de hopsene. Og ja, skal vi ikke tage den for? Jamen altså, jeg spiller bare efter den. Så okay. Okay, Carla. Carla! Jeg skulle lige sige, hvorfor står du så der? Det var smooth! Hallo? Hallo, kan I? Nej, far, kan du ikke filme på telefonen? Kan jeg ikke bare filme fra kameraet? Nej, fordi det bliver sådan weird. Weird? Hallo, far, kan du ikke lige tage min stave? Vil du være, jeg smuse? Please, vi skal bare lige have den her. Det var noget, vi havde lovet hinanden. Ja. Du har film. Du filmer allerede jo. Nej. Jo, du gør. Der er film på kameraet. Jeg filmer ikke lige nu, far. Jo, du gør. Far, jeg skal have en film. Den kører nu på kameraet. Nej. Jo, den gør. Har den så bare brugt batteri hele vejen? Altså, den kører i hvert fald. Okay, Carla. Jeg laver 05. Eller hvad? Skal jeg ikke lave 05? Okay. Ja. Jeg fik det. Åh, oh, der er jumpy. Tak, far. Hvad ja, er det? I'm taking jump. Er den tændt, far? Hvad? Er den tændt? Ja. Okay. Prøv at køre det hele tiden. Det er sgu da ikke tid til. Det kan jeg ikke. Jeg har ikke fart nok. Bye.
bombs, bomb, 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 bomb. Keyword. Bomb, bomb. Far, du må ikke sige det. Du gjorde mig vildt forskrækket. Hvad tror du så, der sker, når I sidder i liften og råber på de andre? Det er bare ærgerligt. Det er bare ærgerligt. Ja. Dybt hop der. Hold da kæft. Hvad? Vi sagde skrej væk, du, da I kom dertil. Ja, jeg var sådan, woo, woo. Altså, den gik bare sådan, og den var bred, sådan, den var sådan lang. Ja. Du kører bare. Jeg har lige kørt fast. Jeg har kørt fast alle de andre. Nej, du har ikke. Det har vi set på vores, vi har proof på det på vores video, at du ikke har det. Ej, men jeg gider ikke. Far, jeg har kørt først hele det her. Så skal du kun stige med os. Jeg kørte ind i hende der. Og hun sagde ikke,